Hey Danmark, kære Søren her. Jeg laver den her video lige for at afprøve, hvad folk mener om min kørsel. Som der er på billedet her allerede, den der bil jeg kører i, jeg har kørt lidt. Jeg er i niveau 14, mener jeg. Og jeg har kørt 16.000 km med den her lastbil i hvert fald. Jeg kan lige gå ind og vise mit firma lige hurtigt. Garager, jeg mener kun den har en. Det har jeg. Men til gengæld plads til 5. Jeg har så 3 ansatte, udover mig selv. Der er min lastbil og alt det der rundt Scania. Nej, det er sgu en Iveco. Iveco og en DAF og en Renault. Men jeg kører selv i Scania. Highline. Fucking fint. Nå. Men jeg har altså dem ansatte. Og jeg skal lige se, hvor jeg er når overhovedet. Dygtig medarbejder, ja, det er jeg. Det er en garage, 4 lastbiler, 4 chauffører. Ja, ja. Jeg skal lige se, hvor jeg er henne. Det er mørkt. Lad os lige starte og få lidt lys her. Nu er bare det Lindeborg. Det er forbandet navn. Nå, jeg finder noget fragt. Den der mener jeg godt, jeg kan. Magdeburg. Så tage en lang tur, skal vi tage op til Danmark selvfølgelig. Hamburg, Bremen, Hanover. Altså det er korte tur. Udvart så den bedste adress Malmø. Ja, man får mere for at køre til Danmark, 93. 1000 kroner, den tror jeg vi tager. Jeg skal jo så lige køre et par minutter, et par kilometer også. Au. Nå, den her den har jeg ikke lavet om. Nå, ja, he was weak. Så er vi på. Skal vi have lidt musik? Det tror jeg godt, vi kan. Det er 3, var. Oh yeah. Ja, så kører vi herind, og så skulle den står lige der. Lige foran. Empire State of Mind fra Alicia Keys og en mand med små krøller, JC, går vi direkte videre til en kvinde med lidt større krøller og en stor stemme, Marie K. Og... Ja, jeg bakker altid til. Som regel pakker jeg altid til. For det her med at tage ud for kameravinkel og alt det der, det er sgu ikke helt. Så, yes. Men nu har vi last og tomme paller, går jeg næsten ud fra, paletter. Vi skal til København, vi har 2 timer og 41 minutter, ikke noget problem. Jobindtægt. Næste week, 4 timer. Uha. Uha. Du er beskadet. Og 9 timer.
Vi ser, hvor langt vi kommer, før jeg skal sove, før jeg skal tanke. Det skal dog også gøres. Ja, for der er noget, der hedder hviletider. Og det er jo slået til på den her. Lige sænke farten lidt her. Kommer og swing. Okay, der. Nej, jeg kører faktisk for at få råd til en ny lastbil, så jeg kan få 5 lastbiler i garagen. Ja, hvis I er interesseret i, at jeg skal sætte et webcam op et eller andet sted uden for synsvinklen, det bliver højst sandsynligvis måske i højre side. Jamen, så skriv det lige i kommentaren, om I godt kunne tænke jer det, eller bare nøjes med til min stemme og lidt radio. Skriv, hvad I synes bedst om. Vand til sprog indimellem. Nå ja, hvis jeg ikke lige fik sagt det, så er det jo Euro Truck Simulator 2. Jeg har spillet det et lille stykke tid. Jeg er faktisk rimelig glad for den. Det går lige at køre her, medmindre jeg er ved at falde i søvn. Så det er ikke så sjovt, så kan man galt. Det koster. Og jeg tror sidst jeg kørte, det kan vi se i højre hjørne nu, nederst, jeg har 9% i skade på lastbilen. Og ja, det koster jo, for det er repareret. Lasten er så lidt vigtigere, der må helst ikke ske nogen skade, men det kan da ske indimellem. Vi tager næste. Næste restplads, altså. Jeg tror ikke 2 timer. Det skal nok gå. Ellers så kører jeg bare med, når jeg er træt. Får nogle bøder på det. Ej, jeg skal ud og sejle jo. Det hjælper jo på det. Hehe. Ej, jeg kører og fylder hele vejen her. Ej, det er bra.
det gik. Det er ved at blive lyst, så jeg slår det høje lys fra. Ja, I kan begynde at se glasbilen nu. Dejligt. Ej, jeg kan jo sætte kameraet op i venstre hjørne. Op. Kan jeg se. Lige på den her model kan jeg det. Hvis I er interesseret i at se mig og klyre mig selv i røven og filme mig i næsen. Tag lidt at drikke og sådan lidt forskelligt. Så kan I lige skrive godt, hvis I webcam. Eller have webcam på. Eller bare lyt til musikken i hvert fald. Dejligt. Der laver musikken til det. Men hvad skal man så mere bruge, hvis man kan lave musik og gerne vil lidt frem i verden? Spilles i radioen, så skal man bruge nogen, der kan synge. Og det kan Marie Louise, som de har med. Så fik vi også dem præsenteret. Nummeret hedder Havre. Så vi skal blanke af. Trion kalder sig Norel. Og stop. Yes. Ja, vi skal vel til Gedser, og til Danmark, op til København. 1 time og 45 minutter. 3.000 kroner. Det er dyrere end færgen til Bornholm. Og det er en meget længere tur end den her. Så der må man sige, det er jo ikke realistiske priser, de kører med. Ups. Nå. Så er vi til Danmark. Og kører herover. Vi skal både tanke og vi skal sove. Ja. Ah ja, kan jeg sgu nok ikke komme. Nu er det. Så men jeg kan se her længere frem, der er, hvor man kan sove og tanke. Og den vej, hvor vi kører. Det er jo fint nok. Og så er vi heldige, at der lige bliver grønt der. Så kan vi lige vise, at vi skal blinke. Så. Ja, selvfølgelig så er tanken på modsat side. Og så kom der lige en lastbil ind. Lad os bare sige, at jeg kører bare ind. Sluk. Og så sover vi lige 11 timer. Og der er lavet penge. Og jeg kan se tanken, den er til, jeg kan tanke. Så det synes jeg da lige, jeg vil gøre. Der. Sluk igen. Og ja, så tanker vi. Det er 10 kroner og 12. Og så den der diesel, det var dyrt. Ups. 1 time og 53 minutter. Selvfølgelig ikke. Nå, vi tanker nu. Liter. 10.000 kroner. 700. Det er dyrt at fylde sådan en tanke. Så kører jeg ned der. Danske virksomheder i Danmark, og så andre virksomheder i udlandet, afhængig af hvor de i virkeligheden sådan ligger.
Ja, Mr. Fusing er også en, der lever sådan noget her. Han er så gået over til American Truck Simulator. Det har jeg så ikke lyst til, da jeg ikke har kørt sådan nogle lastbiler, men jeg har til gengæld kørt Scania. Jeg har kørt en. Og jeg har kørt Volvo. For at komme forbi lastbilen foran mig. Det er sgu lige meget. Jeg holder mig fint. Jeg skulle mene, at jeg har tid med 2 timer og 18 minutter. Det er ikke noget problem. Ja, vi kommer til lyskryds, der selvfølgelig lige skifter over til rødt. Det er så typisk. Men vi skal dreje i hvert fald. Ja, så er det for rødt. Skal jeg ind i horn? Ej, lidt fisen var. Det er lidt sjovere. Kompressorhorn er det her. Ja. Vi er jo røven med mig her. Yes. Og vi nærmer os. Og der er godt nok grønt. Hvis det skifter gul, så kører jeg alligevel. Det går ikke. Der, ja, det er farligt at køre lastbil. Tre minutter. Tre kilometer. Og jeg må ikke køre mere end 50. For ellers får man bøde lige her. Det gør jeg så ikke, fordi jeg holdt den under 50. Pisse irriterende gang. Og ja, I tænker, jamen du har 1,2 millioner. Så er der masser af penge. Ja, der er så en folk, der skal betales, og der er lastbiler på den måde, der skal også betales. Og en lastbil, der er en god lastbil, vel at mærke. De koster over 1 million. Så jeg vil godt have overskud helst. Det vil jeg meget gerne have. Så, men nu nærmer vi os. Hos os, der forsøger vi ligesom at finde ud af, hvad det er, du skal bruge din tid på. Det er dig, der er kunstkritikeren. Det er dig, der bestemmer, om noget er kunst eller noget crap. Så ring til os og fortæl om det. Vi skal have anmeldt Narcos. Jeg vil sige, den har de gyldne tre koger. Caviar, kokain og en masse kællinger. McMuffin? Så hvad var det bedste? Søren Thomas, simpelthen en rundkørsel. Ja, det var gratis. Og nu er vi kommet til virkeligheden. Jeg må så lige advare, at det ikke er lige det bedste sted at skal bakke til, og det er nemlig der. Jeg kunne vælge at springe over, undlade at bakke, men det gør jeg ikke. Altså, det giver mig træning i det her spil her, at bakke. Og udenbart 0% i at skade traileren. Det er dejligt. Jeg må sige, at det her, det går faktisk vældig godt. Bedre end det plejer, faktisk. Meget bedre end det plejer.
Sådan der. Bum. Det må jeg da sige, det er første gang. Parkering her. Det må jeg indrømme, det gik sgu meget godt. Og der er jo en grundbeløb, bonus. Bonus for langkørseloven. Og bonus for parkere. Ja ja. 93.810. Det er en pæn chat for at køre 470 km. Tidsforbrug, jeg har brugt lidt over en halv time, åbenbart. Brændstof, jeg bruger 200. Fuldførte World of Trucks kontrakter. Ja, ja, 84. Så ja. Hvis I synes, at den her video, så vil jeg bede om at give det like. Eller dislike, og lige skrive hvorfor. Så vi alle sammen kan blive glade. Så jeg vil sige tak for den her gang. Og have en god weekend. Hej hej.